eget kopperhjul. Det her med at rende rundt og ligne en, der har ski på, det er der, jeg står i. Der er ikke særlig mange politikere, der vil kunne rocke sådan nogle her, tror jeg. Wow! Shit, man. Okay, vi skal snakke om cowboys. Så for pokker. Hold nu. Wow. Op, de er hurtige. Det er jo ild, som i slangeskind. Det er sådan noget, ham der Jan, han vil gå med. Hvad med dem her? Vil du gå med dem? Ja, det vil jeg. Jeg elsker cowboystøvler. Det gjorde jeg også, da jeg var barn. Den synes jeg faktisk er fed, den her set nogle piger, der har. Ja. Man kan altid høre, de kommer gående. Dem der har jeg. Synes du ikke, de er fede? Har du? Ja. Men jeg synes, dem der er federe. Lejede cowboys? Nej, jeg tror, vi var sådan en modeikon. Vi gik bare rundt i jeans og hvide t-shirt og cowboystøvler. Jeg synes, man ligner en komplet idiot i dem. Men fordi at moden dikterer, det er sådan, man skal se ud, så synes jeg faktisk, det er meget sejt. Til det her? Og lige køre træningsdragt og så støvler? Nej, måske ikke lige det der. Tracksuit og cowboystøvler, det kan ikke gå. Der er ikke særlig mange politikere, der vil kunne rocke sådan nogle her, tror jeg. Så skal man op i talerstolen, og så kan man bare høre sådan noget. Det er fandme autoritet, det er det altså. Alle med lidt humor. Og som er lidt friske. Uden lagt lykke. De vil kunne gå i den her. Og så fordi han er en lidt lav mand, så kommer der lige lidt helt på. Det er faktisk skidt. Det her med at rende rundt og ligne en, der har ski på, det er der, jeg står i. Jeg synes faktisk, det er de federe. End dem her? Ja. Hvorfor? Er det ikke sammen med de her spinder? Jamen, jeg tror bare, jeg er blevet træt af det der spændeværk. Så skal det der være ens statement piece? Ja. Og så skal man være sådan lidt mere... Er det sådan, du kører på? Ja, det er det faktisk noget, ret meget. Sådan med mine skjorter. Så kommer jeg bare en statement skjorter og sokker. Jeg kunne tænke mig en kombination, hvis der er nogen derude, der gider at lave det, hvor jeg har de her på. Ild og slangeskin. Det er lidt sådan en type med overskæg og krøllet hår, som er en vis anden person, der er med i det her program, ikke? Du kan ikke komme i en cowboyhat. Nej, det er rigtigt. Så går du over i kostymen. Ja, så er det et dumt. Vil du ikke gerne have sådan nogen der? Jo, jeg vil sgu da gerne have med. Må hun få det med? Ja, det kan jeg starte. Hvad er størrelse hurtigt? 39. Pis. Det her er 39. Ja, jeg vil hellere dem her. Jeg har svært ved at se dig i dem her. Jeg prøver ikke dem her. Så er det måske dem, jeg vil vælge, fordi der er lidt mere en udsmykning på, ikke? Det er en fin, det her er en hverdag, det der er mere en feststøvle. Første gang, jeg stifter bekendtskab med en cowboystøvle, der er så fræk og så frisk, det er simpelthen i noget, en tysk sengekantsfilm fra 80'erne, hvor der kommer en mand ind i speedos og iført cowboystøvler og en lille hat. Jan, han ligner en 80'er tysk film. Kæmpe du! Til alle, som tør. Jeg føler den ikke helt indvendigt. Nej, men så er vi uenige om den her. Ja, ja. Det må vi være. Don't til mig, men du til Jan. Du til Jan. Jeg tror også, jeg vil sige, det er en do. Do it, do it, do it. Det er det største do, der har været indtil nu. I morgen så ser vi Preppy Beast rende rundt i små hæle ude i byen. Ja, ja. For mig så er det simpelthen et don't. Fint. Jeg gider ikke diskutere det mere. Nej, slut. Slut. Nu er vi ikke venner mere. Johnny Jumper. Ja, hallo? Jeg skaffer dig helt ned til knæet. Nu handler det her ikke om dig, ikke? Handler det ikke altid om mig? Jeg forstår godt, at folk køber dem, men jeg håber også snart, at vi ikke skal købe dem længere. Giv mig med at købe dem. En god cowboystøvle, den skal være pæn.